Hvad så YouTube? Velkommen til Spildrengenes første video, hvor dag- vi skal lave Noob to Pro i Grow Garden i Roblox. Det bliver fucking vildt, mand. Nu skal jeg bare se med derude. Lige nu, der har vi en garden med absolut ingenting i. Det er vi nødt til at lave om på i den her video. Og følg med, for til sidst der bliver det mega epic. Før vi kan blive rig, så skal vi købe vores første seeds. Jo. Det bliver en carrot seed, En carrot seed. som vi køber 20 seeds. Man. Og så går vi ind i vores garden, Wait. og så får vi dem altså bare plantet, mand. What? Det var epic. Bare kig, hvor store de blev, mand. Oh. Look at this. It's amazing. Nu skal vi altså over og tjekke, hvor meget de så i shoppen. Så er der sådan 100 coins, man kan collect. Nu har vi så lige collected dem, ikke? Men det var der lige før. Ja. Så det vil sige, at nu har vi over 100 kroner. Nu køber jeg 2 mere strawberry seeds. Det gør jeg også. Fordi jeg tror, de er lidt gode. Nu collecter jeg min første strawberry seed. Epic. What? Og nu skal jeg lige se, hvor meget jeg sælger det for. Hvad var det? 81 Damn. seeds. Okay. Og i det her spil, så hver 5. minut, så kommer der nye seeds, man kan købe. Jeg har ikke råd til nogen lige nu. Prøv at se, om der er den helt dyre dernede. Prøv at se, om man kan simpelthen få hele vejen dernede på den. Som koster flere millioner kroner. Ja, Men og det er sådan, vi skal have. vi er noobs. Vi har 81 kroner. Vi er nu Men det er det, vi følger med til sidste videoen. Og bare lige, hvis I er nået her til i videoen, ikke, så skriv lige carrot seed, så vi ved, at vi er set med til den her. Og husk at droppe et like og subscribe. Nej, vi laver et... det venter jeg lige med at sige. Så er der gror lidt bedre. Prøv at se mit. Fordi mit Okay, lige nu er der begyndt at regne, og når det regner, så bliver tingene flere penge værd, og så går det hurtigere ud. Ja. Hvis der er nogen derude, der gerne vil spille Roblox med mig, med os, så hedder vi Spildrengene og Spildrengene 2. Og vi er altid klar på et lille slag Roblox. Ja, altså vi er åbne for alt. I er der også bare så... Vi, Men nu har jeg faktisk fået så mange penge, jeg kan købe et blueberry seed. kan du? Ja, jo. Det er 400. Det er altså faktisk ret sindssygt. Det er mit største seed. Venner, det her det er min største seed, den hedder blueberry seed. Det er den blå lille bær, man spiser. Det er den, jeg køber nu. Gotcha. 72 tilbage. Du skal ikke kalde mig share, du skal kalde mig spildrengene. Se, og den regner, så bliver den kæmpe stor. Og kig på. Kæmpe stor min, den også er ved at blive. Nej, den der er stor. Det er ikke engang sjovt. Status lige nu er, altså jeg har en masse carrots. Det skal vi lige få en status på, Og hvor min begge to kan. blueberry er snart ved at gro helt ud. Okay, så det her, det er min status. Ja. Bare lidt, så jeg ved det, så er der også lige der. Sådan. 10. Okay, der var lige en, der spurgte, om de kunne gifte os nogle ting, men det er den her challenge. Det er altså, at vi ikke må få ting gratis for andre folk. Vi skal selv blive pro. Der er ikke nogen, der må gifte os noget. Nej, må det ikke. Nej. Nu er der. Nej. Okay. Nu køber jeg et seed til 1000. Nu kommer vi altså tættere på at blive pro. Jeg er ikke helt på vej. Jeg mangler lige 340 eller sådan noget. Men det går frem her. Nu kan jeg også købe mit første epic seed. Det er en rare seed. Daffodil seed. Shit, man. Okay. Jeg filmer. Nå, det er filmet nu. Nej, det den frem. Du fik lige sådan en kæmpe jordbær. Watch out and see what this is worth. Mm. Hvad var det? Det er 500. 500 kroner, mand. Hold da kæft. Øj, hvor gik den her blomst, jeg ved at gå. What? Og så gik den anden. Det plejer at være sådan nogle mega små nogle, og den er bare kæmpe stor, den der. Det er altså ret crazy. Nu skal jeg altså tjekke, hvor meget min kæmpe store blomst, den er værd. Vi har lidt gæt. Hvad tror du? Jeg tror, den er 3000.
Hvad er den var? Jeg tror, at den er 3.844. Okay. Så jeg se. 10.000! Dab op. Nu er jeg rig! What the hell? What? 11.000 har jeg lige nu. No fucking way, jeg tjener med 765. Nu køber jeg et apple tree og 3 blomster. Look at this. Du får også en kæmpe stor en nu, mand. Nu er vi altså ved at blive nogle rigtig pro-go garden players. Hvis I for eksempel vil... Hvis vi kan lave en giveaway. Når vi får nogle gode ting. Når vi får nogle gode ting, for eksempel sådan noget som... Jamen, måske en stor kokosnød eller sådan noget, ikke? Jo. Måske pop. Hvis I vil have sådan noget, vi kan lave en giveaway, skriv bare ned i kommentaren, hvad I hedder på Roblox, så mødes vi, og så trækker vi lod, og så gifter vi. Så gifter vi det, siger. Okay, og nu skal vi også lige se, hvad den her er. 10.000 også. 13.749! Holy moly, mand. Du skal købe nogle af de der apple seeds, de er ret gode. Seeds. Og nu er der sådan en bee swarm event, som gør, at nogle af vores ting kan blive... Så kommer der og så kommer de, og så pollinater det. Så kan I lige demonstrere det der. Se, så gør den det gul, kan I se det? Og så bliver tingene mere værd. Ja, prøv lige at vise, så går du prøv at gå ind i midten. Jamen, man skal have 10 kilo, og så får man sådan noget pollen. Men Så alle man vores kan- ting så- er ret lille lige nu, så jeg tror ikke, vi kan få det. Nej, men for eksempel, hvis nu den der store blomster var blevet pollinatet, så havde vi gjort det hele på en gang, så kunne vi, så prøv lige at finde på min skærm her. Så kunne man gå ind i midten der, og så putte det ned i den ting der, Ja, i den her. og så købe tingene for det. Og så kan I se, hvad man for eksempel kan få for de her for honning. Flower pack, lavender seed, nickel seed, nickel ring. Man kan få alt det her for det honning der. Ja, og det er sådan nogle rimelig gode ting. Ja. Og imens så er jeg så ved at gro et rimelig stort træ her. Okay. Holy shit. Hvad er det for en træ? Det er et æbletræ, vi har købt. Okay. Og vi har altså valgt at købe sådan nogle små blomster, og han har fået en kæmpe en her. Skal vi- Og en guld en. Og det skal lige sige, dem her, de er ikke helt lige så gode som de andre, men de er stadig gode. Skal vi se lige, se hvad sådan bedst er den her. Skal vi 5.000? Lidt. 8.500. Det er solidt. Det er fandme i orden. Ja, det er i orden. Det tager vi. Prøv at se. Når man så farmer noget, ikke, så en gang imellem, så kan man godt være heldig, at der sådan kommer sådan nogle frø ned, ikke? Så dem tager jeg så op nu. Så nu har jeg så lige fået 2 helt gratis frø. Wow. Så er de der orange nogen. Temmelig masse. Jo. Og en af de frø, han plantede, endte med at blive en regnbueblomst. De er altså rigtig meget værd. De er virkelig rare. Prøv lige at tjekke, hvad de er værd. Skal lige se på sådan en her der. Det ser en sej lyd, mand. Hov. Rainbow. Skal vi se, hvor meget sådan en her der. 43.000. Hold da kæft, mand. Okay. Nå, 60.000. What, man? Prøv lige at kigge på rige, vi er blevet, mand. 142.000, og jeg har altså kun 25.000. Ja. Jeg var også lige heldig med at få sådan en regnbue, det skal du ikke være. Ja, og sådan en kæmpe en Det også. skal du ikke have hurtigt med. Og lige om lidt, så kommer der sådan en restart, og så håber vi, der 7, kommer nogle gode ting. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se, om der er noget godt. Ej, Det var ikke så godt. der var jo ikke. Man kan ikke være heldig hver gang. Nej. Så venter vi jo bare lige 5 minutter. Men jeg synes også, vi skal stoppe med at være uheldige hver gang. Det her, det er mit yndlingskancellestykke. Eller, det er det ikke, men jeg synes, de smager godt. Det er sådan en hård fisk. Mums. Og der er lige kommet Cactus Seed i shoppen, og det er altså en Og det er mega sådan en bambus. og bambu, og det er nogle massive ting. Nu skal der se med købes. Bum. Jeg placerer min kaktus herover. Herover har jeg mine fucking gode ting. Sådan der. Så har jeg købt alt det gode. Ja tak, mand. Get til. Ja. Jeg har lige plantet et nyt bambus, og prøv lige at kigge, hvor massive den her den bliver, mand. I'm so jealous.
So jealous. Så jealous. Okay, du har lige grabbet en masse bambus. 1920 bambus. Jeg vil klar til at se, hvor meget det var værd. 87.000. What? Nu er det blevet tid til at tjekke, hvor meget den her bambus den er værd. 15 kilo. Hold da kæft. Nej, vi skal lige gætte. Jeg tror, den er værd 80.000. Jeg tror, den er 95. 95. Bro! Man. Fuck, hvor bro. 83. Nu kommer der nye seeds igen. Skal vi se, om der kommer noget godt. Nej. Jo. Jo, en apple seed. Og watermelon. Ja, de er fine nok. Det Nu er mit æbletræ. Her det er færdigt. Det er altså pænt stort, synes jeg. Og jeg tror måske, vi har fundet det der kæmpe træ. Prøv at kigge, hvad der bliver grown. det her, det er måske det mål, som vi har gået efter i dag. Kig det æbletræ her. Prøv at finde dit æbletræ. Jeg har selvfølgelig respekt, men sådan. Et normalt æbletræ ser sådan her ud. Og prøv at se, der står den stamme her. Den der. Holy moly. Det er det, vi har let efter. Det er det, vi går efter. Prøv at kigge her, hvor lille det æbletræ, jeg er ved at gro er. Og så hvor massive æbletræ, der er blevet groet herovre. Som I kan se, det er spildrengen 2, der blev. Spildrengen 2, kammer. Bare lige vise den, hvad der er, jeg er ved at gro et sted. Okay. Okay, kan man se mig op nu? Yes. Okay, lige her, der har jeg et kaktus. Her har jeg blåbær. Ja. Og så kan man stadig se mig. Ja. Her har vi kæmpe æbletræ. Her har vi... Og nu kan tingene blive frozen. Det er ikke godt. Jo, det er en god ting. Ja, det er en god ting. Så her er der strawberries. Yes. Her er der blåbær. Her er der pumpkin. Og her er der watermelon. Okay. Det er ret funny. Prøv at kigge et kæmpe æble. Og så på grund af, at der er det her frostnød, så er den det, der hedder chilled. Så vi kan lige kigge, hvor meget den er værd. 13 kilo. Og chilled. Hvad gætter du på? Jeg gætter på 10.000. Jeg gætter også 10.000. 11.000. Tæt på. Mega fedt. Prøv at kigge, hvor stort det her æbletræ er, som spildrengen 2, han har her. Det er mig. Det Og så nu går vi hen til spildrengen 2. Nej, original. Og så Bro! det er det største bro moment i videoen. Bro! Der er mega mange bamboo i shoppen, og så er der noget pumpkin og watermelon. Det skal vi bare have, mand. Den her seed shop, den er så bro. Det er egentlig meget så tjek. Fuck, hvad der er meget, mand. Okay, jeg tror, jeg har 100.000. Jeg tror, du har 200.000. Okay, er vi klar? Det er fucking meget. Okay, er vi klar? Bro! Prøv at kigge, de er sådan nogle små blomster normalt. Prøv at kigge, hvor epic og stor den har. tror jeg kan stå ovenpå den. Ja, det er fandme epic, mand. Det her, det er epic. Det er sæt. Og så prøv at filme træet og æbletræet om bag. Ja, det er nok den mest epic garden nogensinde, det her. Ja. Så. Okay. Nej, prøv at sætte den forfra. Okay, det klipper vi bare ud. Altså i forhold til, at vi lige knapper nok på knapper nok. Jeg har spillet en Og time. i sådan 50 minutter eller en time, ikke? Det er altså en epic garden. Jeg havde faktisk troet, det ville være lidt mere bro. Men... Ja, jeg troede, part 1 har været rimelig bro. Men. Den er lidt bedre, end jeg troede. Ja, det er altså en temmelig epic garden, det her. Hov. Sådan der. Nu synes jeg også, Hold at det jeg skal have et lille hik på din bakke. Men min, den er sådan lidt mere bro i forhold til din. Bro. Fuck det der, bro. Den er fucking bro. Prøv lige at kigge til æbletræ. Det er så bro. Okay. Vi skal se, hvor meget den der masse blomster er værd. 21.000. Bro! Bro! Det nye er at sige bro aggressivt. Bro! Bro! Bro!
Prøv at kigge. Hans æbletræ er blevet så stort, at han ikke kan nå Ej, jeg æblerne. ved ikke noget om... Bro. Se, Fuck, det er se, seriøst, Michel, bro. Bro, jeg kan ikke nå. Bro. Bro. Der er 4 kaktusser i shoppen. Det er virkelig epic. Epic moment. Wow. Og jeg har lige fået min første Og kaktus. hvad er der ellers? Ingenting. Bro. Bro. Jeg har lige fået min første kaktus seed, og jeg skal lige, eller kaktus ting, jeg skal lige se, hvor meget en helt normal lille en koster. 4.500. Bro. Bro. Det var alt for denne gang på Spildrengenes Epic YouTube channel. Hvis I synes, det var mega funny det her, så drop lige et like og subscribe. Ja. Yeah. Og så skriv, hvad I gerne vil se af nyt content. Ja. Yeah. Farvel. Vi. Tjekker ud. Bro. Bro.